Dagens næste deltagere er 3 bedste veninder fra 8210 Aarhus V, og de har taget hele deres fanklub med. Fyr den helt af. Så er det nu. Oh my god, så. Hvordan er det? Spændte. Vi er meget spændte. Er I klar til at fyre den max af? Det må I simpelthen love mig at gøre. Okay. Hej med jer. Hej. Jeg tænkte lige, der skulle være lidt mere gang i den. Ja. Det har I fandme også Hey, mand. Og jeg er blevet tjekket for våben udenfor. Vi vil lige starte med at sige, hvad vi hedder. Jeg hedder Tom og er 18 år gammel. Jeg hedder Samara og 17 år gammel. Jeg hedder Danielle og er 16 år gammel. Okay. Og vi hedder Soul Connect. Hvor kommer din accent fra? Hvad? Altså, jeg er oceaner. Nå, okay. Sejt. Det var fordi, du snakker til sådan lidt sådan... Vi kommer fra 8210. Vi kommer fra 8210. Nå, okay, men så var det meget godt spørgsmål. Ja. Hvad vil I synge for os? Det er en sang, som vi selv har skrevet, som hedder Lock It Puppet. Og vi har været ude og optrådt mange forskellige steder med den. Så vi tænkte, hvorfor ikke bare prøve X-Factor og bare fyre den af? Helt sikkert. Hey, I har attitude? Ja. Do you see the way I look at that thing? Do you see the way I pop that thing? Look it, pop it, look it, pop it, look that thing. Let me see you just look it, pop it, look it, pop it, look that thing. Now you can convince your guy that you're the one for him. One for him. Just sing it out loud for him and look it and pop it for him. Now drop your drink, rock your hips, rest your wrist, do it, now drop your drink, rock your hips, rest your wrist, again. Listen, now all the girls in the club, just shake your ass like nobody does. Just follow the beat and tell your ex-boyfriend's girlfriend how to rock and pop on the floor for him. Now, what's it gonna do if she can't stop? What can that pop it, that rock? Gotta get it, boy, give me what you got. What? But you gotta hit it hard in the right spot. Yeah. Hey, judges, shake your damn asses. Hvad hedder du? Synger rigtig fedt. Samara, du er Sindssygt godt. Du må gå videre alene Sindssygt. der. Ej, det vil jeg sgu ikke engang. Ved du hvad, vi har simpelthen ikke nogen gårde. Jeg kan skide godt lide jer. Total attitude. Jeg ved ikke, der skal strammes gevaldigt op, men der er også en fed energi ved jer. Altså på en eller anden måde, så synes jeg sgu, I er det bedste af de grupper, vi har haft. Fuldstændig. Hvad handler livet i grunden om for jer 3 piger der? Musik. Det er godt. I går videre. Jeg elsker jer. Tusind tak. Jeg tror faktisk, det er meget skræmmende, men det er du faktisk ikke. Hvorfor græder du? Fordi de sagde på din fest. Blackman sagde, I går videre. Blackman sagde, I går videre. Det var for sindssygt. Blackman sagde, I går videre. De der 8210-tøser, de havde personlighed. Ja. Det bliver selvfølgelig en udfordring, at der er en af dem, der kan synge, og der er 2, der rapper middelmådigt at bedst. Altså, men den første af grupperne, der har været i hele showet, både første og anden sæson, som har været likeable, altså virkelig ægte energi, altså sådan, det bliver deres egen hver gang. Det er blevet sent her i Aarhus, som denne audition lakker mod enden. Næste. Dommerne